eftermiddag alle sammen, og velkommen til valgmøde. Jeg hedder Anja Laursen, og jeg er formand for DRO, og vil gerne sammen med FTF og LO, Bente, formand for FTF, sidder hernede, byde jer alle sammen velkommen til valgmøde, som vi har arrangeret velvidende, at folketingsvalget jo endnu ikke er udskrevet. Men ikke desto mindre, så er der ingen tvivl om, at lige netop sundhedsvæsenet, mange af os, der sidder her i dag, vores arbejdsplads på den ene eller på den anden måde, det er noget, der har vores allesammens interesse. Og så må man jo sige, alt andet lige, så var det et rigtig godt og heldigt tidspunkt, vi fik inviteret jer alle sammen til. Og vi ved, at I alle sammen, I kender dagsordenen for i dag, sammenhængende sundhedsvæsen er noget af det, der optager os rigtig meget. Og uden tvivl også det, at der nu er kommet et udspil til en sundhedsreform, uden tvivl noget af det, der så kom i fredags omkring flere hænder i sundhedsvæsenet, er ganske sikkert også noget af det, der optager os alle sammen. Jeg synes, I slipper lidt nemt omkring det her med medicinprioritering. Fordi vi har diskuteret det rigtig længe. Medicinprioritering er ikke alene at sætte nogen til at forhandle det. Det er også ture politisk at sige, at en medicin maks må koste et eller andet bestemt. Det har man gjort med stor succes, så mig bekendt i England, at sige en eller anden makspris. Og sjovt nok, så har medicinalindustrien ramt lige netop det niveau for priser. Så det er en politisk prioritering. Det er jer, der skal ture at sige det, så medicinindustrien også retter ind efter det. I forhold til ligestilling, jobvurdering, det kønsopdelte arbejdsmarked, så bliver jeg nødt til at sige, at det er ikke noget, man klarer overenskomstmæssigt. Det offentlige arbejdsmarked er hovedsageligt kvinder. Det private arbejdsmarked er hovedsageligt mænd. I 1969 var der en tjenestemandsreform, der indplacerede de forskellige faggrupper hinanden imellem. Det er en politisk Christiansborg-ting at diskutere, hvordan anerkender vi det offentlige arbejdsmarked kontra det private arbejdsmarked og gør det attraktivt også at være uanset faggruppe i et offentligt arbejdsmarked. Det er jeres ansvar at tage ligestillingsdebat op. I har talt rigtig meget om behandlingsgaranti. Behandlingsgaranti, der kan afhjælpes ved, at man har større konkurrence med det private. Jeg skulle da bare hilse at sige, at der er rigtig meget konkurrence internt i det offentlige. Det kunne godt være, at Danmarks Statistik siger nogen ting, men Danmarks Statistik siger også noget om, hvor mange patienter, der bliver behandlet. Så går du ind og ser på aktivitetstallene kontra det antal personaler, der er ansat, så er det altså bare sådan, at der er færre personaler i forhold til aktivitetstallene. Så statistikker er nok sådan, som man selv analyserer dem eller kigger på dem, og det tror jeg, vi kan have mange forskellige tilgange til. Så til sidst, men ikke mindst, så vil jeg bare rigtig gerne have lyst til at sige igen, prøv at overveje muligheden for at give patienterne, som er indlagt på sygehusene, og for den sags skyld i kommunerne, en pleje- og omsorgsgaranti, at de får ordentlig faglig kvalitet af alle de personaler, der rigtig gerne vil gøre en kæmpe stor indsats hver evig eneste dag. Om man er i det private, eller man er i det offentlige, der er kun det antal personaler, I prioriterer, at der skal uddannes. Det er de samme mennesker, der er i det offentlige og det private. Nogle gange er de endda begge steder på én gang. Så var det herovre. Jamen det er sådan lidt at følge op på både, hvad Jakob har taget hul på, og også hvad Anja lige adresserede nu her, som handler om, om ligeløn. Jakob nævner selv det her med forskellen på at være sygeplejerske og være ingeniøruddannet. Det er en mellemlang videregående uddannelse. Der er 13-20% forskel på lønnen på uddannelser i den mellemlange videregående kategori. Hvad er jeres vilje til at ville tale en ligelønsdagsorden, en ligelønsdagsorden, som handler om ligeløn for lige uddannelseslængder? Pleje- og omsorgsgarantien spurgte Anja efter meget konkret. Er der nogen, der vil udstede den her nu, ligesom at de førstegangsfødende nu får en garanti for, at de kan være på hospitalet? Kan jeg så også være sikker på om 20 år, at jeg kan få lov at være på hospitalet, hvis jeg har behov for det? Det vil Elsa udstede. Jeg synes, det er ret interessant. Det er noget af det, som jeg godt vil være med til at diskutere, også for at forstå det rigtigt. Jeg ved jo, at det pædagogiske område for år tilbage, der havde de jo en normeringsgaranti i forhold til daginstitutionsområdet. Og det var et rigtig godt værktøj.
Og det kan nok være, at det kommunale område, de kæmpede for at komme af med den. De havde i sin tid fået den ind i en overenskomst med, hvor mange man måtte have i forhold til, mange man skulle være i forhold til. Så jeg synes, det kan være interessant, fordi jeg synes grundlæggende, hvis vi ikke får løst normeringsvilkårene, arbejdsvilkårene, så falder alt det andet, vi sidder her og gerne vil, det falder til jorden. Vi skal være nok om de opgaver, og der skal være ressourcer nok til det, og så dels, som I siger, jeg tror, det er Grete Christensen, der har sagt det der med badekart og bundproppen. Altså, hvis der ikke er en bundprop i, ja, så løber det jo ud, og det er jo rigtigt. Hvis vi ikke forsikrer nogle ordentlige arbejdsvilkår for de ansatte, så forsvinder de eller finder nye veje. Og det er vores overordnede. Jeg synes, det er faktisk et af de helt overordnede problemer i forhold til fremtidens sundhedsvæsen. Og det gælder inden for alle faggrupper. Der bliver fremhævet sygeplejersker og læger, men det hænger jo sammen med, hvordan man får løst de fælles opgaver. Og det tror jeg simpelthen bliver nødt til at blive opeskaleret i forhold til den politiske debat. Vi forsøger i regionen at få den diskuteret, og det samarbejde med jer, det tror jeg, man skal fortsætte om, fordi det er jo igen noget af det, der skal ske ude lokalt. Men kravet er, at der skal flere ressourcer til overordnet. Vi får ikke løst det her, hvis vi ikke får nogle flere kroner. Så kan vi lege innovation og alt muligt. Det har vi gjort nu i 20 år. Produktivitet, 30% har vi nået i produktivitetsstigninger. Ikke? Altså, vi har været igennem alle de der ting. Michael Aastrup Jensen, som det er i dag, frem til valget i hvert fald, så er det dig, der har siddet med pengene. Pleje- og omsorgsgaranti, får jeg den? Jamen, det er rigtigt. Jeg hørte også Iben begynde at tale om Venstre-regeringen. Det er et par år siden, at den skiftede navn, vil jeg bare lige minde alle om, som åbenbart nogen har en tendens til at glemme i panelet. Vi er glade af at være en trekløver-regering, faktisk rigtig, rigtig glade for. Og noget af det, som regeringen jo har sagt lige fra starten af, det er jo at være med til at sikre, at vi også kan give den fornødne omsorg også i fremtiden. Om vi så skal nå det på den ene eller anden måde, det må vi så diskutere. Jeg er ikke en af dem, som begynder at sige, at behandlingsgarantien har været forkert. Tværtimod er jeg faktisk rigtig, rigtig glad for, at vi har en behandlingsgaranti. Og når jeg er rundt og taler i gåsøjne med almindelige mennesker, ude i virkeligheden, som du var inde på tidligere, så er det jo også noget af det, de alle sammen siger. Hvor er vi glade for, at vi har sådan en behandlingsgaranti? Og derfor er jeg jo heller ikke en af dem. Og det ved jeg godt, så er der sikkert endnu mere at være sur på mig for. Det er i forhold til, at vi også har muligheden for privathospitaler som backup i forhold til behandlingsgarantien. Altså, det er ikke lang tid siden, vi havde en kæmpe skandale i forhold til sygehuset her, i forhold til behandlingsgarantien, og hvordan folk blev informeret, eller rettere sagt, ikke informeret omkring behandlingsgarantien. Så altså, der er grund til at værne om behandlingsgarantien. Om vi skal gøre det anderledes i forhold til en omsorgsgaranti og alt muligt andet, jamen, det er jeg villig til at tale om. Altså, men jeg synes, hovedpunktet må være, at det er behandlingsgarantien, vi sætter i centrum. Er nogen, der har Karen markeret og Kirsten markeret, kan I gøre det kort? Vi har 3-4 minutter, indtil vi tager den afsluttende runde, og vi begynder med Charlotte i den afsluttende runde og går den vej, som vi gjorde før. Karen Melchior, Radikale Venstre. Problemet med behandlingsgarantien var, at det galt for specifikke ting, og det vil sige, at man glemte alt det andet. Det vil sige, at du kunne komme ind og få en operation for din hofte, men hvis du var medicinsk patient, så røg ressourcerne fra dem, fordi man skulle opfylde de her behandlingsgarantier, for ellers blev man straffet, fordi man skulle betale for privathospitalerne, som skulle foretage operationerne. Derfor er jeg også sådan lidt vælen ved at sige, at vi skal have en pleje- og omsorgsgaranti, fordi hvis man skal sidde politisk og beslutte, hvad det er for noget pleje og omsorg, jamen så kan det godt være, at du ude ved patienten ikke kan give den, eller borgeren ikke kan give den pleje og omsorg, som man egentlig har brug for, fordi det passer ikke ind i de der checkbokse. Så jeg vil hellere se på, jamen, hvordan er det med normeringer, hvordan er det med budgetterne, hvordan kan vi sørge for, at folk kommer til at kunne klare sig selv hurtigere, sådan så de ikke skal bruge den pleje og omsorg, og dem, der giver pleje og omsorgen, kan få lov til rent faktisk at yde det til en faglig standard, som de kan være stolte af. Kirsten markerede også ganske kort. Jamen, jeg er faktisk enig med Karen, og lige
bare lige for at sige, at når vi, altså Ejner på 92 år, som ikke kunne komme på et plejehjem, grunden til, at Ejner ikke kan komme på et plejehjem, det er, fordi vi har lavet alle mulige andre slags garantier for rehabilitering og alt muligt andet, som kommunerne også er presset til at lave, uden at de har fået flere penge. Og måden, de har fået råd til at gøre det på, er jo ved at gøre visitationen strammere. Det kommer vi altså til at se mere af, også med den her sundhedsreform. Om det giver bare god mening at gøre arbejdet ordentligt fra starten. Hvis man har tid til at hjælpe min veninde i bad, som var indlagt i 4 måneder og fik bad 2 gange, så ville man have haft bedre muligheder for at hjælpe hende med hendes rehabilitering igen, som gik fuldstændig i stå i de 4 måneder. Hvis man havde haft lidt mere tid til hjertepatienten, der blev indlagt, og havde set, at han havde et diabetessår, så havde man også fundet årsagen til hjerteflimmer. Men fordi man ikke længere har plejeomsorg, så opdager man simpelthen ikke den slags, og risikerer i stedet for en amputation. Der er nogle enorme dynamiske effekter forbundet med at holde fast i, at plejeomsorg er en del af sundhedsfaget, og det skal vi holde fast i, fordi det giver faktisk ret god mening. Havde du også markeret Iben Sønderup, så tror jeg, at du bliver den sidste, og så får I alle sammen 1 minut til at slutte af bagefter. Ja, men det var lige et svar på det der med pleje- og omsorgsgaranti. Man kan sige, at vi har noget, der ligner, men det er alligevel ikke helt det samme, tror jeg, vi har tænkt med det. Men det, som vi foreslår i Socialdemokratiet, det er, at der skal være socialsygeplejersker på alle hospitaler, som skal være bygge bro mellem særligt sårbare patienter og de kommuner, der skal tage, eller hvis der slet ikke er noget tilbud, de skal hjælpe for eksempel patienter, der udskrives til hjemløshed, eller folk, der på en eller anden måde er rigtig meget sårbare og skal ud i et eller andet kommunalt tilbud. Så har vi også foreslået, at der skal være en patientansvarlig læge og sygeplejerske, eller læge eller sygeplejerske til hver patient. Det synes vi er en mere fleksibel måde at give en slags en sikkerhed for, at man får den, at patienten får den opmærksomhed, som er nødvendig. Et meget godt eksempel, som Kirsten Normann Andersen lige kommer med her. Og så skal jeg bare sige tak, fordi du siger det her med lige stilling og lige løn. Tak, fordi du bragte det op. Det taler vi alt for lidt om. Det er simpelthen et af de største problemer i vores samfund. Det er, at vi har det her kønsopdelte arbejdsmarked. Men det er jo mega svært at løse, og jeg har ikke løsningen på det, men det er også noget, jeg har været optaget af rigtig lang tid. Jeg er leder af Kvindedagen i Langå, og vi har 10 års jubilæum i år, og vi har beskæftiget os med alle mulige ligestillingsproblemer i alle årene. Så tak for at tage ligestillingsspørgsmålet op. Det skal vi snakke meget mere om. Tak for det. Og så tager vi den afsluttende runde, hvor I hver får 1 minut til gengæld, for at jeg har været hammerende uretfærdig. Og det, jeg tænker på, det er, om I blandt andet kunne sige noget om de spørgsmål, der I har hørt her i aften, om de har givet jer noget med til jeres videre arbejde, men ellers så bestemmer I selv over det. Charlotte Green, det Konservative Folkeparti. Ja, tak. Jamen, jeg synes, det har været en rigtig spændende debat, og jeg synes faktisk, I har kommet med nogle rigtig spændende spørgsmål. Og det er jo nogle af dem, er der jo ikke hurtige svar på. Det gælder prioritering, det gælder lige løn for lige uddannelse og lige arbejde. Vi har vel sådan set lige løn for lige arbejde, håber jeg, men lige løn for lige uddannelse, den kan man så... Det er nok en del af den kvindediskussion i dem. Den må vi tage den vej rundt. Men jeg har som sagt... synes jeg, at der er rigtig mange gode ting i det, regeringen har fremlagt. Men jeg synes, der er grund til at kigge på, hvordan vi finder nogle flere penge i det her system. Fordi det er det, der er brug for. Der er simpelthen brug for, at arbejdsvilkårene bliver bedre, for at vi kan løfte den opgave, så vi kvalitetsmæssigt sikrer sundhedsvæsenet. Og at vi får psykiatrien med. Og det er i hvert fald noget af det, som jeg gerne vil tage med. Jeg har et borgerligt udgangspunkt, men jeg tænker ikke, at privathospitaler er den gyldne løsning. Fordi som det har fungeret her, så har de sådan set skummet fløden, og de har sådan set også skummet fløden af budgetterne. Og det har noget at gøre med den indretning. Det har ikke noget at gøre med, om det er offentligt eller privat, men det har noget at gøre med den måde, man indretter sit samfund på i det hele taget. Og hvis vi vil have et offentligt finansieret samfund på den måde, vi har, så er privathospitaler måske nok til dels en del af løsningen, men de er ikke hele løsningen. Tak for det. Tak til Charlotte Green, det Konservative Folkeparti, Else Kaiser, Enhedslisten. 1 minut. Jamen altså, det jeg tager med her og bliver bekræftet, det er jo arbejdsvilkårene, de udfordringer, man kan sige, den brændende platform. Vi får flere ældre. Vi har fået 55.000 flere patienter i perioden fra 15 til 17, og det fortsætter.
med hele den demografiske udvikling. Hvis vi ikke får skabt en balance mellem dem, vi har ansat i den offentlige sektor i forhold til borgerne, ja, så er der nogle borgere, vi kommer til at svigte rigtig godt og grundigt, men vi kommer også til at nedslide det personale, der er der. Så den der balance, den ser jeg som en af de store områder, og hvordan vi arbejder på at fastholde og udvikle personalet og sikre ressourcer til det. Så håber jeg, at I går ud og blander i debatten om fremtidens hospitalstruktur. Jeg mener, det er vigtigt, at vi fastholder det demokratiske aspekt i forhold til også regionerne. Jeg synes, det er afgørende vigtigt i forhold til at sikre sammenhæng. Og så er det altså, at man kan ikke erstatte demokrati med teknokrati. Det går ikke. På kort sigt er det godt, at det virker, men på lang sigt, der vil det få alvorlige demokratiske problemer. Teknologividunder, der viser 1,25. Iben Jeppesen, Liberal Alliance. Ja, jeg tror, det vigtigste, jeg i hvert fald har hørt i aften, det er, at der jo stadigvæk eksisterer et kæmpe mismatch i forhold til alle de penge, vi faktisk bruger på sundhedsvæsenet, og så det, der faktisk bliver oplevet derude af dem, som arbejder i det. Og det tyder jo stadigvæk på, at vi i høj grad bruger rigtig mange penge forkert. Og den er nødvendigvis ikke løst, og heller ikke med den her sundhedsreform. Så det synes jeg i hvert fald er noget, jeg i høj grad har lært af det, I har fortalt i dag. Så tror jeg også, det er godt, at regionerne de skal nedlægges, fordi fra den ene og den anden ende af panelet bliver der skudt på, at så er det Christiansborgs skyld, og så er det kommunens skyld, og så er det regionens skyld. Så måske det er rigtig fint, at vi får et led mindre til at kunne blande sig i og skyde skylden over på de andre. Til sidst så vil jeg sige, at jeg er altså også rigtig glad for behandlingsgarantien, fordi det er altså en sikring af borgernes rettigheder, og staten er til for borgerne, og ikke den anden vej rundt. Tak til Iben Jeppesen fra Liberal Alliance. Så er det Iben nummer 2, Iben Sønderup, Socialdemokratiet. Jeg bryder mig ikke om at være nummer 2, jo. Jeg vil hellere være nummer 1, jo. Nå, men bortset fra det, så en af de ting, jeg bemærkede her i aften, det var det her med ernæringsterapi. Det synes jeg er rigtig spændende, og jeg tænker, at det er noget, som man også kan bruge i forebyggelsen. Og lad os da endelig snakke noget mere om det. Hvad skal jeg mere sige? Jo. Jamen, jeg synes, det er helt vildt at høre det her med, at personalet ikke har tid til at gå ud og tisse på toilettet på en hel arbejdsdag, eller ikke har tid til at spise madpakke. Hvad er det der for noget, vi er endt i? Det kan vi da simpelthen ikke være bekendt. Det synes jeg simpelthen. Og så er det jo igen tilbage til det med ligestillingsspørgsmålet. Det er jo mest kvinder, der er optaget af ligestillingsspørgsmålet. Sjovt nok, ikke? Og derfor skal vi have flere kvinder i Folketinget. Og her kan I jo se nogle stykker at vælge mellem, så det skal da bare opfordre til at også tage med i overvejelser, når I skal sætte jeres kryds. Og så vil jeg sige, at for mig, der er det her forslag om at nedlægge regionsrådene, det er et angreb på demokratiet, som er fuldstændig uhørt, og som jeg virkelig må tage afstand fra. Tak. Tak til Iben Sønderup, Socialdemokratiet, Karen Mælke og Radikale Venstre. Tusind tak, fordi I dukkede op sådan en tirsdag aften. Det, jeg vil tage med herfra, det var dels at se på arbejdsvilkårene og arbejde for, at vi får mere ligestilling. Det kan man gøre ved at sørge for, at der er noget øremærket barsel, sådan så det er alle i familien, som kommer på barsel og kommer væk fra arbejdsmarkedet lige en gang imellem. Men også at se på lønstatistikken og få den kønsopdelt, sådan så du kan se på, jamen er det udpræget kvindefag, som har en lavere løn? Er det kvinderne, som er i det fag, som har en lavere løn, end mændene har? Men det har man ikke tåret endnu. Jeg vil også gerne se på, jamen, hvor er det egentlig, pengene bliver af? Fordi når der sker en opgaveforskydning fra regionerne til kommunerne, jamen så handler det meget om, hvordan det er, man bruger pengene, og hvem det er, der har pengene. Når du ikke får uddannet sundhedsplejersker nok, når du ikke har råd til at uddanne socioassistenter og sociohjælpere, jamen så handler det også om penge. Og vi kan love nok så meget, hvis pengene ikke følger med, eller hvis vi ikke holder styr på, hvor de er henne, jamen så nytter det ikke noget. Og det betyder også, at vi skal ikke igennem en lang reform, som koster mange penge og slår arbejdet i stykker, fordi at man kan så komme med nogle valgløfter. Vi skal gennemføre de ting, der giver mening, men vi skal ikke begynde at ødelægge strukturer for så at bygge dem op igen. Vi skal sørge for, at der er mere sammenhæng, patienten i fokus, inklusiv maden, og så skal vi sørge for forebyggelse. Tak til Karen Mælk og Radikale Venstre. Så er det Kirsten Normann Andersen fra SF.
Jamen tak for det, og også tak for mig for en god debat, og tak for invitationen til den. Den var jeg rigtig glad for. Det er lidt ligesom at være hjemme, når det er mig. Ja til ligeløn og ligestilling, Anja. Ligesom det plejer at være, havde jeg sagt. Ja til kost. Det er, det er et ret vigtigt tema, så det er godt, du også bringer det op her. Og i det hele taget bare ja til et godt sundhedsvæsen, som jeg i øvrigt tror, at alle partier er med på. Og vil jeg blot sige, at eller gentage noget, jeg allerede selv har sagt. Altså, jeg tror desværre, at regeringen er gået i gang med en behandling uden at have en diagnose. Og det er jo et kæmpestort problem, hvis det er sådan, at vi giver os til at lave nogle greb, som er forkerte. Jeg tror ikke, vi skal have mindre demokrati, og det får vi. Vi får jo ovenikøbet flere led. Vi skal kigge på pengene, altså, og det er helt udladt af den her reform. Men pengene er jo afgørende for, om vi faktisk kan lykkes med nogle af de vigtige ting, som vi skal arbejde med. Så jeg tror, der bliver nok at se til. Og så vil jeg bare lige til sidst sige til jer, sørg nu for at få stemt, så vi slipper af med den her sundhedsreform en gang for alle. Fordi ellers så får I nemlig Sofie Løde, som forhandler for jer til jeres overenskomster. Nej, tak til Kirsten Normann Andersen. Jeg har faktisk hørt, at Michael Aastrup Jensen har en plan om at overtage den post. Er det ikke rigtigt? Jeg synes, Sofie gør det helt fint. Så lad hende endelig beholde den post. Det er jo sådan, at jeg er faktisk fuldstændig enig med panelet om én ting, nemlig at det har været rigtig, rigtig gode spørgsmål. Jeg synes, vi har kommet rundt om rigtig, rigtig mange ting, og jeg synes, det er rigtig spændende. Og jeg er stensikker på, at det er en debat, vi kommer til at få rigtig mange gange. Jeg ved, at vi for eksempel også kommer til at have debatten i Randers, ved Randers sygehus om ikke så mange dage. Så jeg ved, at det er noget, og det er selvfølgelig, fordi det interesserer alle folk. Det interesserer jer, som arbejder med det i dagligdagen. Det interesserer borgerne, fordi de jo på en eller anden måde også kommer til at mærke sundhedsvæsenet igen og igen og igen. Og derfor er det vigtigt for mig at slå fast i én ting. Det er, at vi gør faktisk det her, fordi vi gerne vil have et bedre sundhedsvæsen, end det vi har i dag. Vi gør ikke det her for at spare. Vi gør ikke det her, fordi vi synes, det er sjovt eller nemt at lave strukturreformer. Det kan jeg roligt understrege, det er det ikke. Man kan bare høre debatten i dag. Så vi gør det, fordi vi ønsker at skabe bedre sundhedsvæsen i forhold til de udfordringer, vi har op imod fremtiden, med det, jeg nævnte i indledning, med de flere ældre osv. Og derfor er det også vigtigt at holde fast i, at vi jo faktisk også, synes jeg, har fundet en rigtig god balance, hvor vi på den ene side går ind og fjerner det regionale politiske niveau, men skaber noget andet i stedet for. Nemlig de sundhedsfællesskaber, hvor vi får flyttet de kommunale politikere tættere på beslutningerne i forhold til sundhedsvæsenet. Det synes jeg er den rigtige balance, og derfor håber jeg, at vi får lavet en rigtig, rigtig god aftale. Og så må vi se, hvor mange af partierne, der er med i aftalen, når der kommer det stykket. Nok ikke så mange, men vi håber, det bliver en god reform. Tak til Michael Aastrup Jensen fra Venstre, og så kommer regionsrådsmedlem Ole Revsgaard Andersen fra Dansk Folkeparti. Tror du, du er arbejdsløs fra 2020 som regionsrådsmedlem? Ja, det håber jeg da. Det kunne være rart, hvis vi nedlagt netop, som du har sagt før, så vi undgår det her abespil. Men det, jeg tager med mig herfra i dag, det er nok den fornemmelse af lidt utilfredshed med jeres arbejdsforhold, som man kan høre, hvem det så er løn eller arbejdsmiljø. Jeg blev faktisk lidt chokeret, da du deroppe i midten snakkede om, hvor slemt det egentlig var, at I ikke har tid til at gå til, på toilettet. Det er jo fuldstændig grotesk. Og det vil jeg rigtig gerne, hvis salen vil med ud og diskutere herinde ud bagefter, hvor vi har lidt mere tid til at snakke sammen, og også hvis panelet vil med også. Så kan det være rart, hvis vi kunne diskutere løsninger, i stedet for kun at diskutere valgkamp. Og så rosinen i pølseenden, så ligger der, er det meget lidt pålagt at sige tak, fordi I mødte op, og tak, fordi I måtte komme på hele debatholdets vegne. Og ikke mindst tak, fordi I mødte op til sådan en sen aften. Tak for det. Jeg siger også tak til jer, og undskyld uretfærdigheden. Og så er det Anja, der lige slutter af. Jamen, jeg synes da egentlig, i stedet for at sige tak til panelet, så vil jeg da starte med at sige tak til jer for aktivitet, gode spørgsmål. Ja, vi har faktisk klappet alt for lidt i dag. Men tusind tak til alle sammen. Det her, det var jo første valgmøde i den nye hovedorganisation, fælles hovedorganisation, LOFTF sammen. Og sammen med DRO, der har arrangeret det her. Det viser med al tydelighed, at vi sammen kan stille en masse spørgsmål. Vi er partipolitiske uafhængige, men vi er bestemt ikke neutrale. Vi har masser af politiske holdninger. Vi udfordrer uanset hvilket parti, der står til rådighed. Vi er rigtig glade for, at I har stillet jer til rådighed for den første debat, folketingsdebat, som vi har taget initiativ til i fællesskab.
Tak fordi I kom. Skal vi ikke give panelet en hånd? Skal vi ikke klappe overhovedet af dem i aften? Og skal vi tage og give Niels en hånd for at lede os igennem i aften? Tusind tak til alle sammen, og hvis ikke I bliver at diskutere videre, så kør forsigtigt på vej hjem. Der er glat derude, og vi ved ikke, hvad sundhedsvæsenet lige byder i morgen. Felt so right. Everybody seems to love you. Everybody cares. You never thought that it could be so easy to get free from your past, so mean and bad. And now you're just so glad. Everybody seems to love you, everybody cares. Everybody seems to love you, everybody in here. You make your dream come true, and I believe it's good for you. I see you're growing wild tonight, and it's all right. Everybody seems to love you, everybody cares. Everybody seems to love you, everybody in here. Everybody seems to love you, everybody cares. Everybody seems to love you, everybody in here. Everybody seems to love you, everybody cares. Everybody seems to love you, everybody in here. Everybody in here. Everybody in here. Spell.